Yes, siger han. Tænk til ud, kiks. Har du ondt i nummeren? Okay, så kom nu bare igen, Jørgen. Og spørg igen, bare igen til. Du vil jo gerne være med i hulen. Ikke, Jørgen? Kom nu, Jørgen. Spørg igen. Nu skal jeg fortælle jer om Jørgen. Jørgen var en temmelig artig dreng, men han plagede alle med sin spørg. Fra han vågnede til han gik i seng. Far og mor, de blev så trætte af det. Det han spurgte om var noget værd pjat. Tit han spurgte bare for at drille. Hvorfor dit og hvorfor dat? Hvorfor har en buko ingen vinger? Hvorfor siger den bu og ikke vov? Hvorfor sidder neglen på min finger? Hvis den sad på næsen var det sjov. Hvorfor sidder øjet ikke i nakken? Hvorfor er jeg ikke blevet en kat? Hvorfor kan min støvle ikke snakke? Hvorfor dit og hvorfor dat? Hvorfor er der mænd på mine seler? Hvorfor skal vi altid gå med hat? Hvorfor spiser løven ikke jordbær? Hvorfor dit og hvorfor dat? Men en dag blev det hans far alt for meget. Jørgen fik smæk, og Jørgen blev lagt i seng. Nu holder du bare kæft, Jørgen. Træk bukserne ned. Au, far, du må ikke slå. Au, far. Og nu lå han der igen og spurgte næsten som en helt fornuftig dreng. Hvorfor fik jeg ingen pandekager? Hvorfor må jeg ikke lege mere? Hvorfor har jeg dog så ondt i numsen? Jeg skal aldrig spørge fjollet mere.